haftet med hjem igen. Ikke den kører på røven. Jeg har jo ikke min næse. Så har du understillet sådan her op over hovedet. Ja. Sådan. Det er nok det nemmeste at bære. Så kan man stikke hovedet op i ringen. Lige før, der ikke er sket noget. Der er ikke, der er sket noget. Det er helt det herovre. Ja. Der er ikke noget at se. Der er ikke noget med dem, vel? Nej. Nå, det var godt. Den ville bare lave af dem. Så. Vi er lige ved at prøve, du skal hellere se flyver. Men jeg gav lige fuld gas. Og så døde den. Og så døde den. Og der tænker jeg på, jeg kører mange ting, og det kan også være pumpespænding eller batteri. Jeg vil nemlig prøve. Når helt andet er kæld, vi skal huske, der er seriøst lang brændstoflange. Ja. Det er jo sådan lidt unormalt. Ja. Bare langt, langt. Men det giver et stort forbrug for dem. Ja, det er det, jeg tænker på. Man skal arbejde mere med. Der er faktisk nogle steder på det her fly, hvor det ikke er nemt at komme til. Der er han fundet en termik der? Ja, det er politisk. Jeg er bare flamingo.
Goddag. Ja, jeg kommer også til at køre på land. Hvorfor? Jeg kommer også til at køre på land. Du vil med at synge. Ja, ja. Om jeg har også været, fordi I var sej. Skummet lidt. Fart, det er tro. Og der er blevet tabet. Ja. Man kan gøre meget skummet til. Et par ruller. Sådan der. Ja. Så kan man jo se et størrelsesforhold. Ja. Hvorfor skal du lidt med? Going on. Det var der står brugt dæk.